Velkommen til TV40 Plus Sport og cykelsport. Der er i dag blevet afviklet det traditionsrige cykelløb Aarhus Rundt, blandt andet med deltagelse af 50 km eksperten Mette Nielsen fra Kolding. Vi viser her et klip fra løbet, og vi kommer ind på de afgørende meter kort før målstregen. Nej, jeg kan ikke. Hold nu kæft, kom nu Mette, kom nu! Kom nu! Nej, jeg kan ikke. Nej, jeg kan ikke mere. Der er målstregen. Fuck, der står 200 meter. Nej, her går jeg af. Nej, nu står jeg af. Du står ikke af nu, Mette. Det er kraft ind på pilen. Kom nu, kom nu! Mette, for helvede, jeg ved da godt, du kommer over stregen, men du skulle da ikke stå der kommer der andre, der skal komme nu væk derfra. Kom nu! Skal jeg væk? Og golf. Det gik ikke til held i dag for golfspilleren Anders Roland, som deltog i Djursland Open, som foregik på Lubgar Golf Resort. Og af hvilken grund det gik galt, kan vi ikke sige noget om, men vi viser her, hvor galt det gik. Anders? Ja, Mette. Du ved, nu hvor vi kan lide, de jo snart giver udbytte, så synes jeg jo ikke, pengene de skal klattes væk. Så jeg lige været inde på nettet og bestilt en rejse til Kreta. Hvad satan, Mette? Du suger alle golfpengene ud af mig.